Hej gamers. I dag, der er ikke godt, hvad jeg skal den af. Det er virkelig, man kvæler næsten en, det er, når man har headset på inden, og det fungerer ikke. Vi har lige meget. Nej, vi tager den af. I dag, der skal vi have noget XP. Det skal vi da. Jeg har fået det her fine skin. Der var nogen, der har skrevet, at der kommer en nyt PlayStation Plus skin. Det havde jeg godt fundet ud af. Jeg havde godt set nogen få det allerede, så jeg var lige nødt oppe til Fortnite. Og så lige få det her. Det er faktisk meget pænt. Det står stadig ikke hende her. Hvad hedder hun? Noget med Team Leader. Hende her. Det er klart det bedste PlayStation skin, der har været. Men det er okay det her. I dag skal vi have noget klart noget XP. Skide godt. Vi skal have noget XP, skal vi nemlig med. Og jeg har klaret lidt af det faktisk. Jeg er ligesom sådan en kok. TV-kok. Så lige snydt lidt hjemmefra. Som I kan se, jeg er nået til stage 3 i den her. Og så, ja, det er faktisk ikke så godt. Men det er fordi, jeg vil ind og klare mine daily challenges. Og så den første stage i den her, det var åbenbart, man skulle damage med en AR eller en SMG. Og det vidste jeg ikke lige, der var en ting. For jeg havde nakket nogen. Jeg løb ikke lige mærke til det. Og sammen med den her, den vidste jeg så godt. Den fandt jeg ud af undervejs. Der var nogle folk, der begyndte at køre rundt i en båd i en Team Rumble. Jeg vidste ikke hvorfor. Og så satte jeg mig bare i båden og så begyndte at skyde folk. Og så løb jeg mærke til, da jeg nakket 3, at hey, at den begyndte at tælle den her opad. Så åbenbart er den der nye weekly challenge, som forsvinder i næste uge. Ja. Og så tænker jeg, fordi det er ikke så, altså, om I ser mig få et kill i en båd, eller om I ser mig få mange kills i en båd, det er sgu lige meget. Så dem tog jeg bare lige i det game, der var i, lige et par stykker. Og stadig en båd og snipet, det var lidt det. Og det hængte også lige sammen med stage 2 af den her, hvor man skulle have 200 headshot damage med en sniper eller pistol. Og der snipede jeg så en. Vi skal nu. Jeg har så også det. Jeg har klaret det mest, det var en lille dum. Men jeg mangler en del i den her. Der er jeg stadig ved stage 1. Der har jeg 6 ud af 7. Det var fordi, igen, Team Bumble. Jeg hotdroppede, og det var så i Craggy. Og der var sgu bare der kister. Og det fandt jeg ud af undervejs. Så dengang jeg havde 6, der lavede mærke til det. Så tænkte jeg, jeg må nok hellere med at åbne den sidste. For så, ja. Jeg kunne godt tage det, men nu gør jeg det ikke. De to første den her igen, det var egentlig bare sådan noget med at spille. Helt normalt. Det var meget nemt, men nu har jeg snakket nok, tænker jeg. Faktisk lidt for meget. Så lad os komme i gang. Yes. Så er det sgu tid til, at jeg får tæsk i noget solo. Det er lidt spændende. Og der kommer mere sne. Wait, er det her frossen? Ej, please, det er sådan. Eller det ved faktisk ikke. Fordi det kunne da være fedt nok, at man kunne stå på sådan skøjter på en måde. Men det ville også være lidt nederen, og man ikke, altså ikke nogen fiskehuller. Men jeg mangler én key. Wait, nu er det da også sådan. Før der var det kun retail, der var den der omvendt skrift. Nu er lazy det også. Det kan være, det er, fordi de gør klar til, at hele mappen bliver dækket med sne, så det er bedre, at det står sådan der. Måske. Craggy lige hurtigt. Det er et lortested. Men jeg mangler lige én kist. Enten der. Jeg skulle sætte til retail. Vi tager Craggy, det er fint. Jeg er ret sikker på, det var der i hvert fald på personens side. Der var der toiletter her. Ja, okay. Så gør vi lige det, at vi får lige de der tre toiletter, vi skal have. Sådan der. Og så går vi herned. Det kan jeg godt lide, de gjorde den her sæson. Jeg ved ikke, om de bliver ved med, men det skal jeg selvfølgelig smadre kisten. Det de gjorde med den her challenge, at det ikke bare ét sted, man skal have 7 kister. Sådan hele serveren lander der, men det faktisk er flere steder. Så folk er lidt mere splittet, og man kan få lidt nemmere de her kister. Det er rart. Wait. Nå, har jeg ikke set dem her før? Jeg kan ikke engang. Drive a boat. Det kan jeg godt klare. Jeg kan lige upgrade den her måske til en blå, ja. Jeg synes lige om den nye sniper her. Sniper AR. Det er faktisk en god blanding af det hele. Jeg kan meget godt lide den. Fordi jeg kunne også rigtig godt, jeg elsker hunting rifle. Mest fordi sådan til at ja, trickshot med og sådan noget. Men den, altså, alle havde den også bare, og den skadede det med den kunne one shot i hovedet, og den skød, kunne reload så hurtigt. Der er det her lidt, altså det med, at man skal bruge 2 skud i hovedet, hvis man har fuld HP, det hjælper lidt på det. Så jeg kan faktisk meget godt lide den. Hej! Ej, så hopper du over. Hvad er det en AI? Hvorfor skyder jeg ikke? What? What the fuck? Altså. Det var ikke kønt. Så kan vi lige måske den her, hvis jeg bare ikke kan ramme.
Hvad fanden? Det var en... Wait, what? Nå, I don't know. Ja, men jeg kan også godt lide, at den er så præcis, når man nu skubber. Jeg tror også virkelig, det er 100%. Det er nu lige midt i den boost der. Og selvfølgelig fall off. Drop, eller hvad det nu hedder. Men stadigvæk. Går det hurtigere, det her? Nej, det gør det nok ikke. Det har han taget en chili, men... Ej, det er nok det samme. Det kunne være lidt sjovt, hvis man så var hurtig under sandet. Jeg løber sgu da ind her. Og så mangler der virkelig... Det har jeg snakket med nogen om. Når man sådan shockwaver, der mangler en eller anden... Okay, der mangler en eller anden contrail, som man ligesom kan følge. Så man kan se, hvad vej de shockwaver, fordi det er det virkelig nederen, at de bare... er der. Så, nu lader du lige være. Nej! Ej, han var irriterende. Så smadrede han ham noget, og så shockede han væk, og så kan jeg ikke se, hvor så der er en anden, der skyder på mig. Kills med rare weapons og greater. Det vil bare blå op af, ikke? Og se. Nej, det ligner umiddelbart, at det er vand. Det er vand. Åh, det kunne altså have været... Ja, jeg ved ikke. Det kunne have været lidt fedt. Det kunne også være lidt træls. Det kommer lidt an på situationen, tror jeg. For skal det pludselig tage så lang tid? Det er godt, det er måske ikke de nemmeste i verden at crack it safe, men altså... Rolig nu. Great, egentlig. Det kan du i hvert fald. Nu har vi skal have kills med blå våben. Ja, så må jeg hellere have en blå shotgun. Det var en! Nå, jeg gerne vil have... Åh, der kommer en mere! Hvorfor er jeg ved at tabe til ham der? Og hvorfor er der så mange mennesker lige pludselig? Så lad det være. Jeg ved ikke, hun vil meget gerne have kill til bilen. Det var lige ved at gå galt også. Altså hvad? Nå, jeg fik det tredje kill der. Men... Det er ikke kønt noget, det jeg foretager mig. Jeg er et egern, jeg samler lige ind til... Oh. Au, det var sgu jeg ikke have gjort så. Hvis jeg lægger, fordi nu lægger min shockwave derovre. Hej. Getting in, så er det... Det... Ja. Det er rigtig godt til sådan noget, lige at komme ind og forstyrre. Ah, okay, så hjælper jeg ham. Wow, okay. Hvor er han, der kommer der? Ej, AI's, de kommer med kister og juletræer nu. Ej, hvor nice. Så der sidder to under mig, eller hvad? What? Der er 46 bouncers. Han har sgu også jetpacken. Du skal sgu ikke stikke mig. Jeg kan godt tænke mig at få ham ud i stormen med den her sidste shockwave, hvis det er muligt. Så derinde. Wow, dommer! For real? Han kom ikke engang. Wow, okay. Og han jetpacken. Ah, jeg tror den der stoppede det, for han hoppede. 37. Vi shotgunner ham. Han er været faktisk
tage jetpacken med. Hvem fanden har jetpacken med? Altså... Hvorfor har han den? Jeg kunne få mig i stormen, men sådan ikke greb sig... Eller greb selv gjorde ikke. Han hoppede, når det var, jeg skulle til at bruge den, og så... Oh my god. Nå. Jeg vandt! Kæft, jeg var dygtig. Eller... Ja. Ja. Nå, hvad skal vi nu? Kvist, vi skal... Skal jeg kille, mens vi er i en køretøj, så det er samme som den der. Okay, missionen. Kør en ned. Det er simpelt. Jeg lander et eller andet sted på en bil, og så prøver jeg bare at køre en anden ned. De lander begge to i hus, jo. Så looter vi også lige. Pis. Nej, vi skal lige... Mate, lige... Åh, tak. Godt. Der er nogen herovre. Nej, jeg havde en chance der. Han er skjold. Hold af med at hoppe. Du blev ikke engang ramt. Are you kidding me? Nej, så får han killet. Nej. Fordi det var en fucking pæl. Jamen, så lad mig lige nakke dig med, så det er fair. Lad være med at hoppe over mig. Tak. Det var da lort, det der. Nå. Lad mig lige heal her. Tak. Åh, det lykkedes da. Var det smukt? Nej. Men det virkede. Og han der lige ser mit kill. Fordi at der er den her stolpe, altså... Det vidste jeg så godt, den var der, men... Hvorfor den var lige, var den lige der? Det der var 30 noget. Vi har også en mere til den, der manglede kun to til den her stage. Ja. Den er klart den nemmeste måde at gøre det på. Det er lige nu, hvor den er ligesom at komme ud, hvor folk gerne vil klare den. Gå ind i sin bumble. Sæt jer en båd sammen med nogen. Eller en bil, og bare skyde ud af vinduet. Eller, ja, i hvert fald i bilen. Ja, jeg fik 9 på 1 game, fordi jeg lige... Ja. Så, altså, hvis jeg kan få 9 på 1 game, så kan jeg også godt få et par stykker. Han er reddet på en hej derovre, what the fuck. Gør man stadig sådan noget? Det er vel også et vehicle, egentlig, når jeg tænker over det. Og der kan man skyde... Tæller det som et vehicle? Fordi det er faktisk ret smart, hvis det gør. Okay, døder han ikke af? Nå, jeg tror han var død. Hvad fanden? Nå, ja. Yeah. Så tager vi den her sløbtruck, hvis den ikke er taget. Der kommer flere i... Alle de er bare i biler. Skal jeg ham 8 der? Jeg ved ikke, om det lige rammer noget. Wait, der er en til på. Så den virker ikke. Super. Må han en sniper fight mod AI'en. Og det var ham. Åh, easy. Åh, der er ikke den øl. Skal du kaste? Okay, han er et håb om der. Hvad er det, jeg laver? Der er ikke flere. Ja. Yeah. Tag ham. Det kommer til at gå ondt, det her. Jeg ramte ikke! Hvordan? Altså, det er okay. Masser af liv. Altså, hvorfor rammer den ikke med de der to første der? Hvad er det for noget?
er den blevet nerfed? Altså, hvis den er, så er det fint nok, fordi den er lidt strong nogle gange. Men jeg har ikke hørt noget om det. Hej, boys! Er du her? Nej, det er du ikke. Found him. Ej. Nå, der må vi stikke ham. Hej. Nej for... Nej! Jeg skulle ramme ham en gang mere. Jeg føler virkelig, at den er blevet nerfed, den der. Men det er så også godt igen, som jeg sagde sidst, fordi... Den... Ja, den er voldsom. Det er den altså. Du er min twin? Ja, ej, du er heldig. Men sådan er det. Nogle gange skal man lige gå lidt efter. Når man har vundet en gang, så kan man godt lulle lidt. Så er det lidt lige meget, man dør. Good armor boxes i Salty Towers eller Colossal Colosseum. Vi skal til Colossal Colosseum. Der er problemet bare, jeg ved ikke, hvor der er en eneste armor box her nu. Vi lander... her, på den her tag her. Og så skal vi ellers bare i gang med at lede. Armor box! Det var en. Mangler vi 6. Og 2. Og 3. Skide godt. Ej, are you joking me? Og den der. Edit. Okay, eller hvad det er. Man. Han havde skjold, og jeg havde ikke poppet det. Tak. Så der var jo så en mere andet sted, kunne jeg høre, men... Armor crates. Det går rigtig gild. Ej. En gang til. One more time. We good. Hvad fanden laver ham der? Hvorfor rammer jeg så ikke bedre? Okay, han er ikke død. Hvad? What? Han var ut. Ja, dansk. Han bare spiste en masse fisk, eller hvad? Okay. For helvede, jeg skal have... Nu har jeg lyst til at push igen. Okay, skadet kun. Jeg føler, at den skadede mindre. Skadede den kun 25? Det kan godt være, de ændrede det. Og nu har jeg medkits. Okay, så kan jeg godt. Ammobox! Yeet! Mangler vi 3. Party! Ammobox. Der er ikke nogen ammobox. Det kan gøre pisse langsomt, så det er fint. Problemet er stadig bare, at jeg ved ikke, hvor de spawner hen. Dang. Jeg har 3 medkits, og den tager kun for 1 lige nu. Okay. Den kunne jeg tænke for... Det kan vi godt. Det røde hus, der ved jeg, der kan være nogen i. Der ved jeg, hvor der kan spawne nogen derfra. Men venter, er det... Nej, okay, den er stadigvæk. Så mangler vi 1. Der ved jeg, der kan også godt være en under trappen, men trappen er her ikke. Se, det er lidt træls. Så kan der også være en ovenpå. Herinde. Den er åbnet. Kan der være en her? Back. Vi er nok en short, og det er lidt irriterende. Så vi lader ligesom du den sidste, og jeg er done. Ja. God plan. Det var lidt bedre, sgu. Vil du pushe bare? Du er fucking syg ude.
Han ligger med, at han er blevet cracked. Hvor har, er det der sætter ild til tingene? Ej, den vil jeg gerne have, mate. Please. Om manden tager, han tager vores airdroppen, mate. Er du ligeglad med det? Åbenbart. Godt at være. Oi. Er det den, han har? Ja, det tror jeg, tror også, det er. Du skal ikke have den. Nej, du tog den, mate. Nej, du, det er du ikke mod. Han havde et job, ham der. Altså, det var at lade være med at tage den. Throw det her game igen, for jeg prøver at stikke en. Det kan jeg sikkert godt. Skal jeg måske prøve at lade være? Måske. Var det den? Nej, det var ikke den. Jeg troede det. Jeg synes, der kom et eller andet under mig. Nå. Men jeg tænker simpelthen, det var det for den her video. Jeg ved godt, der står 6 ud af 7. Men det var en god en at slutte på den her. Og jeg fik princippet også den sidste, der var lidt udenfor. Så det tager også. Så, men igen, det er bare en ammo-boks. Så det kan sgu være lige meget. Så, ja ja. Hvis du kunne lide den her video, smid meget gerne et like, abonner på kanalen, eller så kan man så pris på, eller så bare have en rigtig, rigtig, rigtig god dag. Og god jul også. Det er, vi nærmer os nu. Hvad er det, den dag? Den 18. Det er spændende. Nå, ja. Ha' det rigtig godt. Hej.